Det her er den trådløse oplader, som alle mobile håndværkere ønsker af dig. Bosch Wireless Charging L-Box bag 230 volt AC sikrer, at dit værktøj er opladet, når du kommer ud til jobbet. Her er tre af de vigtigste funktioner, du skal kende til. For det første giver L-Box bag dig trådløs opladning, mens du kører. Du skal blot sætte laderen i et stik eller cigarettænderen i bilen, klikke L-Box ind i Charging Bay, og de to batterier vil blive opladet, mens du kører. For det andet er Charging Bay bygget med et yderst robust design uden kontaktpunkter. Batteriopladningen går i stedet direkte gennem L-Box, hvilket sikrer, at alle 18 volt trådløse batterier, både 2,0 Ah og 4,0 Ah, oplades. Og for det tredje kan opladeren monteres fleksibelt i din varevogn. Det betyder, at du har mulighed for enten at montere opladeren vandret på en hylde eller lodret på vægge i varevognen. Bosch Wireless Charging L-Box Bay 230 volt AC er til den professionelle bruger, der sætter pris på mobilitet og ikke vil bekymre sig om opladning længere.